Jeg bliver simpelthen nødt til at fortælle jer noget. Ej, jeg elsker bare den grønne natur så meget. Oh, så meget, at jeg vil spise den. Og det har jeg så gjort lige siden. Ja, for man skal ikke spise de der stakkels dyr. Mm-mm. Men hov, hvorfor skal kæledyrene gå fri? De skal da også glæde naturen. Og Fifi, hun har nu bare kun spist grønt i en måned nu. Og hun har aldrig været glad. Nej. Åh, du er så godt. Du har sagt hele måned, så er det. Og husk, du bliver, hvad du spiser. Så slap du bare af og snup et stykke kage. Kan du rulle rundt? Ja, kan du til? Dygtig! Kan du tage den? Kan du få den? Kan du tage den? Tag den så!